ちゃいフィア。バンチキバンチキバンチキバンチキバンチキバンチキバン。こんにちは。今回の動画は日本に来たおばあちゃん、僕のばあちゃんとのインタビューです。質問は毎回2回繰り返す。まずは連幕後の字幕入れて、質問聞いて、でその後は同じ質問で日本語の字幕入れてる。だから最初は連幕後だけで分かるかどうかを試してください。おばあちゃんの声がちょっとちっちゃくて聞き取りにくいかもしれないんですけど、ちょっと字幕を入れました。僕は青色の字幕で、おばあちゃんが緑色の字幕です。あとは生放送は今週の日曜日7月14日の11時です。だいたい1時間ぐらいやろうかなって思います。それでおばあちゃんのインタビューが始まるね。はい。Hvad hedder du? Det er Birte. Hej. Hvad hedder du? Det er Birte. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Danmark. Fra Danmark. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Danmark. Fra Danmark. Hvor gammel er du? Jeg er 76 år. 76 år. Hvor gammel er du? Jeg er 76 år. 76 år. Hvem er du? Jeg er din mormor, Mathias. Hvem er du? Jeg er din mormor, Mathias. Hvornår har du fødselsdag? Den 24. juli. 24. juli. Ja. Hvornår har du fødselsdag? Den 24. juli. 24. juli. Ja. Hvad er din yndlingsmad? Spændende retter. Japansk thai-mad. Okay, så udlandske retter til japansk og thai. Okay. Hvad er din yndlingsmad? Okay, så udlandske retter til japansk og thai. Okay. Hvad er din hobby? Det er at bage. Bage? Passe af kager. Bage kage, okay. Og gå i haven og passe alle blomster. Hvad er din hobby? Det er at bage. Bage? Passe af kager. Bage kage, okay. Og gå i haven og passe alle blomster. Tak skal du have. Det var så lidt. Tak skal du have. あと動画気に入ってくれたらぜひ LIKE をしたりコメントしたり登録してね。おばあちゃんの声がちょっと小さくて聞きつ聞きつり